Ja. Venga, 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 venga! Ser godt ud. Yes. Hæng i. Hola, señorita. Venga, venga. Sådan. Godt kørt. Godt kørt. Hvad for noget? Mere. Fuld gas. Nå, nu sidder jeg her med puls 82. Og har næsten ikke luft til at sige noget. Ej, det bliver kedeligt. Ja, det ved du. Ja, det ved jeg. Det ryger lige på fæset. Den ryger lige på fæset her. Ja. Vi nærmer os første stjernerytter herhen. Ja. Marianne. Og Hanne. Hanne. Vi kalder hende for Hanne Montana. Ja, Hanne Montana. Ja. Laver vi lige et interview her. Hanne Magne. Tana. Ja. Hvem kommer der? Kommer her. Interview. Ja. Hanne Montana. Ja, hvad vil I spørge om? Ja. Hvordan synes du selv? Hvordan er benene? Jeg har gode ben. Hvor gode ben er det? Jeg har. Ja, jeg sidder lidt fra i går, men det er kørt væk nu. Så, Okay, og taktikken for i dag? jamen det ved jeg ikke. Jeg stjal lidt af Johnnys Fanny Branca her til morgen. Oh. Og det gør godt. Det kan jeg mærke. Har du tjekket UCI's liste for dopingpræparater inden du? Men er der ingen, der tjekker hernede? Det tror jeg ikke, det er. Ved du hvad? Adjø. Adjø. Så har vi kvinden her, der kører rundt med initialerne BD på dunken. Vi tror, det står for Bjerg og Dal. Ja da. Men vi ved det ikke rigtigt. Nej. Hun er flyvende opad. Simpelthen. Stor smil. Yes. Tatoveringer. Vi har hørt fra de andre stjernerytter i feltet, at der er mistanke om doping på holdet her fra morgenen af. Ja. Der er ved at sende flasker rundt. Og creme og lignende. Creme og lignende. Ja. Det bliver værre og værre. Simpelthen. Puha, vi må længere op i feltet og se. Står på kryds og tværs. Ja. Hele feltet er dopet. Om det bliver værre, om vi kommer op. Næste rytter i feltet her, Kaj. Hvad er taktikken for i dag? Kom op og liv i behold. Ja. Vi har hørt rygter om doping længere nede i feltet. Ja, okay. Er nogen kommentarer? Nej. Nej. Ingen kommentarer? Nej. Professionelt svar? Ja. Må jeg sige. Okay, vi undersøger videre. Det er godt. I feltet. God tur. Ja, tak. Næste levende billede på stigningen her. Dorte Pagh. Yes. Hello. Vi har hørt først ned fra Hanne Montana, så bag fra Birgitte, at der var doping i feltet. Ja. Er nogen kommentarer? Jo. Ingen Jeg har ikke kommentarer. noget til. Okay. Jeg har aldrig nogensinde taget Epo. Og taktikken for i dag opad her. Jeg håber på, at de der bjerge, de flytter sig. Det er jo en Skibby kommentar. Professionelt svar. Ja. Må man sige. Okay. Men bortset fra det, så er alt vel. Alt vel. Alt vel. Godt. Jeg er på jagt her op mod klosteret i Luc efter de værste dopingsynder i feltet. Mistanken går på Arndt og Sten
Og starten af stigningen her har lagt sig i front. Blændende kørsel. De bjergene, det er der benene er bedst, når det går opad. Så kommer der en lille muskel. Den brune muskel. Jeg skal nok komme til bunds i det her. Ja, misære. Tilbage til studiet.